Så er vi klar, det. Og vi er klar på, i dag, der skal vi spille Repo. Ready to initiate. Og I er ikke i tvivl om, at Benny One er med. Ja. Ham og hans skizofrene stemme. Ja. Er vi klar, det? Ja, jeg er klar. Fremad. Fætter, er du med? Ja. Ja, det er godt. Det er der med. Det er der med. Det er den her vej, så går vi lige her, så finder vi lige de hele her tallerkener, de er limet fast til bordet. Er dine tallerkener limet fast til bordet? Jeg tror, der må være en eller anden måde, man kan komme derop på. Kan du ikke lige prøve at smide dem op der? Kast. Ja, højere. Ej, så tung er jeg heller ikke, altså. Fucking fed, Benny. Ja, og så bare lige hop og så... Ej! Nej. Altså, der er... Jeg tror ikke, det er Au, meningen, man skal komme op i det. Ej. Jo, ja. Ikke, nej. Jeg tror ikke, det er meningen, man skal komme op i. Der er sådan ligning af, der er noget. Jo, hvad nu, hvis jeg står her? Nå ja. Ja. Det er tæt på. Ej, det er tæt på. Ja, nej. Hvorfor skyder du ham? Ja! Sådan! Sådan! Shit, der er en baby. Ja. Nej, big baby. Den store højen. Hvad er der en bas? Hej. Jeg er en nuttermand hernede, men jeg er ikke noget Er det det? spændende. Ja, Dollar bills, ja. Åh! Clown daddy. Er den doing, kan Holy shit. Hold da op. Kan den kigge ned? Så du det? Hvad skete der? Run, motherfucker! Jeg kigger lige, den kigger ned. Pas på! Hallo, kom herover, nej! Hey, motherfucker! Hallo, hey. Nej, for satan. Ej. Pis. Du kan ikke se mig. Genis. Han skal bare trykke på knappen. Det er noget, vi døde. Ej, er I begge døde? Ja, det var vi faktisk. Kom nu. Kom nu. Ja, kom nu. Bunny Wom. Se. Oh. Deroppe. Den har det samme face. Du skal kigge derop, Benny. Den griner af dig. Ja. 26%. Bare lige for at sige det. Et dårligt start. Liv. Ja. Så, dårlig start, dårlig start.
dårlig Hello stund. there. Oh, well, hello there. Well, hello General there, Kenobi. little friend. Hello there, little friend. Very nice to meet you. Der er en kop. Ja, nu er den her ikke længere. Du smager jo kop. ulovligt. Åh, nej. Hvem døde? Helt stille. Nej, nej. Shh, shh, shh. Jesus Christ, boys. Shh. Der er jo 2 kopper herinde. Jo, der er 1 kop, mener jeg. Der er én kop. Den anden gik i stykker. Jeg kunne bare se det der røde tal. Der er én kop. Der er altid kun været 1 kop. Der er 2. Der var ikke noget herinde. Der var ikke noget herinde. Der er ikke noget herinde. Ej! Ej. What the fuck? Jeg tror sgu ham der er en kom. Kildebøf. Hvad sagde han det? Han er en tissemand. Altså kildebøf. Ej, hvor er vi også står nede ad en gang og råber og skriger, altså. Jeg har ikke lige regnet med, at han kom der. Nej. Hvor er det sindssygt! Hvor er det sindssygt! Ja, det er sgu da ham der... Han gik bare forbi. Nej, den står lige op ved... Fuck, hvor er fedt og Jan død. Ja da. Ja da. Og vi er tilbage, Bimse. Vi ses på den anden side. Vi er tilbage. Vi er tilbage. Vi har pengene med. Jeg har pengene med. Juhu. Jeg har pengene med. Hej. We did it. We made it. Da-da-dan-dan-da-da-dan. Da-da-dan-dan-da-da-dan. Jeg kan Ja, sige, der er noget lækkert herinde jo. Hvad kan du sige? Se det. Stor potter. Kæmpe potter. Helt stille. Sådan der, du. Så. Penge. En ring. Ping og en ring. Ping og en ring. Ping og en ring, og ring og en ping, og ping og en ring, og ring og en ping. Ring til min ping, ping på min ring. Ring på min ping, og ping på min ring. Hvad er det? Jeg gav dig noget liv. Ping på min seng, og ping på min ring. Ping på en ping. Ping, ping, ping. Det er mig. Ding, ding, ding. Ja, en. Jeg kan høre den der ting længere der, vi skal have hentet. Jeg kan jo ikke høre den der sømmine-lyd. Ikke nu. Ding, ding. Herinde kan man. Ding, ding, ding. Ding, ding. Ding, ding, ding. Hvad fanden laver du? Ting, tingeling, og bing, bing, bing. Ting, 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 ting. Da, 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 da. Da, da, da. Hvor er vognen henne, hva'? Er vognen herovre? Ring, ding på min ring. Hvem er den af? Ja. Hej. Hvad fanden? Jeg ved ikke, hvad der skete, altså det er jo... Han snublede over et eller andet, tror jeg. Hvor er vognen af? Den er bare lige et par rum tilbage. Ja, jeg kan godt se, den er herovre. Han snublede over et eller andet. Tror jeg.
Penge på med længe. Der kommer en ubehagelig mand. Han kommer herind nu, fætter. Han går ind imod dig. Hvor er vognen lige her? Han er inde i rummet bag dig. Okay, det er godt. Så vi kan køre bare fremad, eller hvad? Yes. Get out of here, man. Skedaddle. Så kommer Sepp tilbage. Så skal vi bare hjem. Ja, tak. Jeg vil se Sepp, ikke? Jo, vi ses. Det er hyggeligt, ikke? Ja. Nå, Benny døde. Benny døde. Og nu ved jeg jo, at Benny han kan høre mig, men han kan ikke svare mig igen. Jeg ved ikke, hvad der sker. Doctor. I was born in it. Molded by it. Bare kom, fætter, bare kom. Ja. Vi skal derhen, hvor han gik. Shit.
made it. Ja. Benny is Ej. alive. I have returned. Level 3, Swift Academy. Swift Room Academy. Vifte Brumme Akademi. Så kører vi. Hey. Wow, den er stor. Øj, sabens. Stor. Størst. Stor. Nå, det er ikke den der tid. Nej. Nej, men det er jo den der overgræsning. Så Sådan, den passer jo perfekt der, ikke? skal vi ikke bare smide den direkte af? Det kunne man lige godt. En god idé, jo ikke? Au. Ind med den, sådan der. Ja, og mig. Ja. Ind med dig også, du er ind med det. Au, for... Det er anden gang, må I stoppe. Ja, det er jo hvad der skal. Hey! Og der er jo stået vejen jo i. Det er også lidt det der. Der er den jo. Ikke. Hvad fuck er det her? Hov. Nej. Jeg skal nok tage den til. Base. Det er nu hvad? Her. 6.300. Lige om lidt så er det 2.000. Money. Nej, roligt nok. Vi kan godt bære det. Ingen problem. Hvor mange bæver der skal der til at holde en krukke, hva'? 10. De værste flyttemænd. Nej. Det Ej, gå nu væk med dig, mand. Det er der man ikke må trykke på. Yep, det har vi lært. Prøv lige, fætter, kan du ikke lige sådan... Prøv lige at logge den ind i skabet. Kig for, skal lige lade den komme ind. Der er en alien der. Fuck. Hvad gør den? Hvad gør den? Nej. Den skader os nu. Man kan tage hinanden ud af det her. Den slammer os. Lige til mig. Den bliver simpelthen sur på alien. Nej, det bliver super fedt. What the fuck? Døde fætter. Drenge. Ja. Nej, pas på, Benny! Nej! Blev du fanget i det sæt? Nej. Perfekt. Ja, det er fint. Vi tog bare nogle items. Vi skal herind. Der er sådan en stor gribe-ting her længere. Gribe-ting? Er Sepp død, eller hvad? Jeg forstår ikke. Nej, Nej, du kommer der jo. men hende der heksen med knivarmen kom der den her vej, gjorde hun ikke? Ja, hun er også lige gået den vej der. Ja, men der er alien og det hele, mand. Han løber den der. Bukke der. Vi skal have den der store i. Ja, det er jo helt åndssvagt. Jeg tager Vi skal morgen have- hen, eller hvad? Vi skal have griben. Pas på, fordi hende der heksen med knivarmen er der. Hun smadrer vores lort. Hun gik mod vognen. Nej. Og Benny har den. Vognen. Jeg har vognen, ja. Skal vi tage griben med? Eller? Ja, det kan du. Kone, eller hvad? Nej, det kan vi ikke. Vi kan ikke få den på. Ja, du er en ko. Ja. En stav. Og den må ikke røre i jorden. Den skal røre i jorden. Skal smækkes lige. Der ræber det. Vi bruger til kone, eller hvad? Nej, ikke den der. Den her. Hvor så. Pas på. Søren. Ikke pege Søren. den der. Ikke pege den der. Jeg slipper. Jeg var lige ved at slippe. Hvorfor slipper I den? Det gør jeg. Sepp, han kan slet ikke håndtere sådan noget der. Jeg kan håndtere alt. Nå, nu går det galt.
sker det, kan jeg mærke. Nu falder den. Nu sker det. Hvad laver I? Stop! Nu kommer jeg ikke til den. Hvor? Ingen steder. Benny. 23.000? Var den så meget værd? Ja, fuck meget værd. Eller? Jeg må Meget værd. derinde. Skal vi så bare smide det hele derinde, eller? Ja, en lort. Også sæt. Hey! Hey! Ind med det hele. Hey. Ind med det hele. Så er der monetters. Babagata. Det er jo det, jeg gav for motorcyklen. Nej, det her det er dollars. Der er noget Så er der du blevet til snydt. Ja. Døren! Der er Så. dragekonen. Vi Det er aldrig- vi mangler Benny. Benny! Hvem sker der, hvis man skubber den sådan? Det kan man nok godt. Skal vi skubbe den hele vejen? Det tror jeg. Ikke. Nej. Hvem gør det? Nej. Hvem gør det? Kommer jeg. Ja, vi har brug for din hjælp. Skal vi have den op på vognen, eller hvad? Ja. Vi kan prøve. Jeg har bare lige sådan en lille and her, den er bare sådan lidt træls her. Jeg kigger lige her derovre. Jeg tror, du kigger ind i skabet, og jeg løfter den. Ja, fedt. Ja. Ja. Spis den lige selv, eller hvad? Ja, det var fordi alien skadede den. Hvorfor fanden så super en også? Det var super dumt. Det var bare super dumt. Hvorfor ligger det ikke bare ind? Det er bare, hvis der var mere, så kunne man sådan, du ved, få pengene med. Det er sidste omgang, så hvis nu vi fik den der med, så kunne vi jo få 30.000 mere. Så prøv at tænke på alle de ting, vi kunne købe. Vi kan ikke bære den, når vi kun har to, jo. Men vi kan skubbe til den. Lad os prøve det. Du stiger bare. Okay. Okay. Lad os prøve det. Jeg tror, vi dør. Gæt. Hvor fan. Jeg har fundet din exit. Går hun sådan der, fordi hun har fået simpelthen for meget. For meget pizza, mand. Pickles. Pas på, Benny, der er en på vej. Nå, men jeg står på trapperne, så... Nå. Skal vi ikke bare play it safe? Jo, ja. Hva? Så kommer Seb også tilbage, ikke? Vær klar til at løbe, Seb. Klar til at løbe. Ej. Der er en chef, han er bare efter det. Nej, han var lige der. Han var lige der, mig. Ja, så. Det er så. Det er så.
Det var du ret dårligt til, hva' Benny? Nu sidder du og laver sjov med det. Return. Yeah. Return to sender. Helt stille. Sæt på mig, eller hvad? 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 Er vi klar? Ja, ja. Hvad? Ja, ja. Skal vi så ikke videre, mand? Hvad? Hvad er hen? Stå, giv mig derovre. Du skal bare videre, Manner. Manner. Så vi flyver igen. Nej. Vi kører. Let's go. Benny! Wow. Kom. Ja. Løgtoilettet med dig. Kæmpe pils. Hui, søg. Wow. Money, money, money. Bing, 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 bang. Ja, fuck mig. Gå forbi vognen nu. Ja, der er jo ikke nogen grund til at smide den i vognen, når jeg er så tæt på. Kom og se fætters kælder. Kom med Den venter om 180. Kom i mine Hvad har du i kælderen? Det er det helt, ja. Du kommer den bedste fars kælder. Det Der er minder en mig crooked. Det kan ikke jeg heller. En crooked. Helt stille. Den kan jeg sagtens løfte, den her. Er du sikker? Med min en string. Ja. Okay. Kig i skabet, så jeg ser noget godt. Hvad er der lille trækors? Jeg kommer ned med vognen. Ej, det gjorde I ikke. Nej, det er løgn. Ned. Der er en Der, pokal jeg lige fik en der. vogn. Der er en abe her. Hvor er den store vase? Hvad for en vas? Den røg under. Jeg ved ikke, hvorfor. Det ved jeg ikke, hvad du snakker om. Der har ikke været nogen stor vas. Okay. Sikkerhed frem for alt. Nej. Du godeste. Jeg bliver irriteret. I'm still standing better than I ever did. Looking like a true smile. Nå, så er der kun 2 tilbage. Skal vi tage det tv der? Så er der kun... Ja, bare fordi jeg ikke kunne tage det op af trappen, mand. Det var røv. Ej, it's a dinosaurus skeletus. Et gemmested. $18,000. Hej. Ja, den der var ikke, der. Jeg kan ikke finde på vognen. Hvad har jeg tænkt jer? Og tage den på vognen. Ja. Vi skulle nok have fjernet tv'et. No.
Okay, vent ikke. Vi har fundet ud af, hvor vi skal. Ja, det er ikke en god idé først. Står du på? Er det rykke til, eller hvad? Ja. Der er tv med her. Hvad? Vi har Der er ikke, tv med vi har her. ikke, vi har ikke lige plads til det. Ui. Jeg finder lige ud af, hvor vi skal hen. Det kan jo stadig ikke være her. Kan da. See you. Oh. Jeg skal bare lige... Ej. For Det sigt. er bare lige ud. Hele vejen. Ja, bare lige ud. Du tager til... Jeg tager tæppet så. Du tager vognen. Kan den gå ind under døren? Ej. Vi må jo løfte den af, og så må vi jo løfte den sammen derinde. Nu er bare ingen Nu kan det fandme også være lige meget, mand. Nej, det. Der var kun 2.000 hver, mand. Det var fucking lige meget, det der. Fuldstændig meget. Så tager vi klokken. Vi tager uret her. Det er mere værd. Ja, det er godt, det. Det er næste, der er det ur. Det er vildt, ikke? Ja. Skal være. Nu ligger lige, så kan den godt. Så hvis du skubber vognen nu. Okay. Så skal du ikke gå bagud, jo. Okay. Okay, det... Men det er så... Jeg er færdig igen. Kan jeg trække? Okay. Hvor løfter du den ikke? Skal vi lige med at lægge den op, eller hvad? Hvor er Steff henne? Hvad er det? Mark, hvad er du med? Jeg er hovedet endnu. Lad os bare få uret ind. Lad os bare få ind med uret. Flyt dig. Ind med uret. Ja. Nej, tæt den. Ikke i midten. Nej, ikke i midten. Tag ud siden. Ja. Pas på. Slip. Tror du ikke, den går i stykker? Den står der ikke helt inde. Den går i stykker, den der. Hvad mener du går i stykker? Der skal der ikke noget. Nej. Ud! Hvor der fuck, vi skal instruction på mere, mand. Hvor fedt. Så der kan gemme sig et eller andet sted. Fuck, man, vi har et point mere, men hvor fanden er det henne? Nå, er nu Det det. er 1 HP. Nu kommer jeg lige med tv. Vi har altså brugt det. Jeg ved da ikke, om jeg er nok. Jamen, vi skal videre. Vente på næste ting. Skal videre. Jeg kan se, der er noget heroppe, vi kan virkelig været heroppe. Ja. Wow. Kæft, vi er stærk. Who er stærk? Ud! Ud! Du kan ikke nå det. Du kan ikke nå det. Nej. Hvor er Sepp? Han er på Hvor vej. er vognen med, mand? Fuldstændig ligegyldigt med vognen. Nej, Benny. Det er aldrig, Det det er er spil. aldrig ligegyldigt. Nej. Så lader jeg være med Nu gør vi at det. sætte- Nu kommer vi videre end det her. Og nu i sidste runde, så skal jeg også stinge. Level 5, det er også episk. Ja, jeg tror faktisk, at det været noget langt før. Var der også Prøv stinge lige her? at tjekke den her. Jeg kan ikke løfte den. Det kan jeg.
Slip. Vi har 13 her i. Kan vi lige køre den her tilbage? Ja. Okay. Du lægger aben ovenpå, det skal den ikke. Så kører vi en stille og roligt ind her jo. Så tabte du aben jo. Så bær på. For fan! Det var aben, det var ikke mig. Det er jo den der lille ting, Sepp det, faldt over. Ja, det er jo det. Ja, det var det. Du skal ikke også falde over tingene. Men er det her en kæmpe reje eller sådan noget? Kæmpe rar. Hey, mamma. Der er sgu da et hoved der flyver. Du kiggede, Benny, du kiggede. Æd ham! Nej, du kiggede. Hvad er det? En computer! Hej. For satan, Benny, hvad er det der? Er du lige der? Er du lige der? Du synes slet ikke Sepp, hvad Hvad Sepp, var du der? Hvad er det her? Hvad satan? Jeg kan ikke styre den her. Der var ikke noget herovre. Ikke gemme dig her. Kom, vi skal videre. Jamen, jeg gemmer mig ikke. Jeg er jo slået ned. Jeg er blevet slået ned. Nej! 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 Lad være! Benny! Benny! Fætter! Slip mig! Slip mig! Prøv at se her. Prøv at se her. Nej! Nej! Hvad? Jeg slipper ham ned i det sorte dyb. Nej. Nej, sådan noget kunne aldrig finde på at gøre. Ja, der er gud, ja. Oh my god! Blev du bamme? Ja, man. Jeg prøver lige at fange Benny, og så kommer der bare noget lyd. Jeg hører de små skridt. Du blev bamme. Fordi han er crouched, så kan man ikke tage. Jeg kan kun give ham liv. Træls, nu har jeg givet ham 20. Kom. Nej. Så prøv lige at tæske ham med noget for at se ham. Det kan jeg godt. Jeg får bare ham med at smide. Bam. Bam. Jeg går lige tilbage med pengene. Ja. Kommer igen. Du må sgu da ikke forlade mig, er du sindssyg? Nej, det er mig. Klovne Daddy gik dårligt den her vej. Gjorde det. Ej, det mener jeg ikke med. Jo, prøv da, jeg finder lige noget. What's behind door number 1? Holy shit. Kom. Ja. Ja. Det var lige der. Nej.
Benny, hjælp for fanden. Jamen, jeg skulle lige pisse helt vildt, jo. Det er dig, der har taget alt styrken. Prøv at se, hvor stærk jeg er. Ja. Jeg var lidt bange for, at I var døde. Det eneste du gør, det er at smadre pis. Jeg troede virkelig, I var døde. Ej da. Jeg har kun mistet 40%. Glem det. 50. Hvad var det, jeg tabede sådan der? Det var din... Jeg skulle til at sige din Mor. mor. Det ligger i mine gener. Jeg er jyde for fanden. Yay, jeg fandt den. Han har fået den. Den er heroppe. Jeg troede, det var valen, du snakker om. Nå, ja. Nej, den er ikke heroppe. Pas på, at du ikke går lige ud. Nå, okay. Hvad hvis jeg vil? Jamen så... dør du. Nej. Mangler jo en dør. Fuck. Hov, den døde sgu. Den døde. Hvor er det venligt? Fætter, hvor er det venligt? Hvor er vognen? Lige over i siden. Den døde, den der. Nej. Åh, men for helvede, mand. Kæft for det irriterende, mand. Du mistede den der, eller hvad? Nej. Du kan lige komme derned. Hej, fætter. Kom og giv mig en lille møsse. Wow. Oh. Har du fået dobbeltjump, eller hvad er det? Ja, sådan. Vil du fundet, eller hvad? Tager du vognen, eller hvad? Ja, men eller hvad? Jeg skal Kan du ikke fjerne den her dør? Åh, shit. Kan du fjerne døren? Hvorfor dør? Fjern døren. På gulvet? Nå, jo. Og hvad? Jeg brækker mig lidt på den. Prøv at dreje den. Eller et eller andet. Bare væk. Væk. Væk med den. Jeg er i gang. Nu gik den væk fra mig, den der. Ej, jeg kan ikke skyde. Fuck nu af med dig, mand. Fuck nu. Bare test den for fanden. Bare slå den ned i jorden, ja. Nej, det gjorde du fandme dårligt. Ligesom du gør med nissen. Ligesom en nisse. Men jeg prøvede, men den svæver jo. Og så bare fat i den og skår den væk. For fanden. Helvede, mand. Jeg prøver at Så rotere bare- den. Sådan, væk med den. Ja, ikke kigge på. Hvad skal jeg kigge på dig? Jeg synes, du sagde, at hun var død. Hvad er det, der tager skade her? Satan. Vi ses derhjemme, dreng. Ses på grillen.
Tag lige step med. Vi kan altså ikke bruge en tråd til noget, kan vi det? Jeg gør det sgu han kommer alligevel. Sådan. Han kommer i live lige så snart vi... Skyd på med. Shit, man. Ah, det er karma, det der, var. Det er karma, det det. må man godt nok sige. Du kastede mit hoved, og så blev jeg ramt af mit. Jeg er kommet så langt her. Bare push ud over. Det var også irriterende, så var jeg lige kommet i live, så tænkte jeg, nu tager jeg bare løberen, så løb jeg direkte ind i sådan et hoved med masser af arme. Ja. Døde du? Han døde? Jeg døde. Hvad døde? Døde du af den? Ja. Nej, ja, den kastede mig ud over, så døde jeg ved 2 Nå. Jeg kendte ikke mere. Det kan jeg ikke mere. Men man kan Prøv at se, det var det jeg sagde. Den giver den her syge 2 gange strength, for det skulle man jo have mange penge. Det er derfor vi beholder den penge. Men er du ikke nysgerrig, Benny? Hvordan ser banen stik? Nej, jeg er træt. Du skal bare lige se den. Jeg er træt. Gemmer Bare her, lige kan vi... Ja, hvis vi gemmer her, ja, så kan vi fortsætte. Nå. Det er det jo. Ja, det er fint. Ved du hvad? Fuck dig. No. Jeg tror jeg i hvert fald, man kan. What the What the? Hvad skete der? Nå. Jamen, det var så det spil.